Masterchef-køkkenet. Første dag efter vinterpausen. Der har sgu da været nogen her. Hvem har brugt min kniv? Hvem har slået min hummer ihjel? Hvad er det? Er du sindssygt, det smager godt, det her? Jeg har aldrig smagt noget, der smager så godt. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvem har lavet det. En, der meget de fleste, det er Carl Bildt. Har du lavet ret? Ja, chef. Det er bare mig. Ja, det er mig, der har lavet det. Da først jeg så hummeren, kunne jeg ikke lade være. Thomas Willum Jensen. Pusse Helmut. Og hvad med hende her? Lasse Spang. Det er mig. Det er mig. Det er mig, der har lavet. Der kan kun være én, der har lavet den der tallerken. Vi bliver nødt til at hive dem alle sammen ind i køkkenet. 42 nye kendt. Kun én sand masterchef. Opklaringen begynder mandag den 27. januar på TV3 og via Play.dk. Det var mig!